Hej og velkommen til. Mit navn er Danish Gamer 2605, og vi sidder her på chat.tr.dk og skal lede efter Arne, som sidder og troller. Så nu går vi i gang med at lede efter Arne. Stille roligt. Hej med jer. Det kan godt være, det bliver en halvlang video, inden vi får fundet Arne. Pas på penis. Ja, pas på. Hej, har du set Arne? Jeg leder efter min ven Anders. Har I set ham? Nej, du har ikke set ham. Du er slet ikke Arne, jo. Væk. Jeg trykker næste. Hvor er Arne? Videre, der var et sort skærm for helvede, mand. Nej, du er kraftedt, det var ikke. Hvad fanden sker der? Den er lidt langsom, den her. Vi prøver lige igen. Har du set Arne? Har du set en nede? Han er sådan en lille grønvælder-agtig fyr. Har du set ham? Leder efter Arne. Har du set ham? Har du set den lille fyr, grønlænder-agtig? Han render rundt herinde, troller folk med at sige YOLO. Har du set ham? Hej med dig. Har du set en nede, Anders? YOLO? Nej, det havde han ikke. Vi prøver sgu den næste. Hej, jeg leder efter Arne. Har I set ham? Han er sådan en lille grønlænder. Render rundt herinde og siger YOLO hele tiden. Har I set ham? Det er sådan en der... Har du set ham? Nej. Nej, okay, hej. YOLO! Jeg leder efter Arne. Har du set ham? Fuck nu af. Jeg leder efter Arne. Jeg leder stadig efter Arne. Har I set ham? Hvor fanden er Arne henne, mand? YOLO! Arne! Er du der? Hvor er Arne? Jeg leder efter Arne. Jeg leder efter Arne. Har du set ham? Han er sådan en lille grønne. YOLO! Nej, jeg leder efter Anders. Der er bare sort skærm der. Fanden det gider ikke. Okay, Anders, vi prøver at trykke næste på samme tid. Jeg leder efter Arne. Har du set ham? Han er sådan en lille grønlænder. Han sidder og siger YOLO. YOLO! Hej med dig! Har I set Arne? Han er en lille grønlænder. Hej med dig! Det er nogle gange spørget. Jeg leder efter Arne. Har I set Arne? Nej. Ja, ham har vi set. Ham har vi set! Arne, jeg har... Ja. Hvor? Hvad? Her. Hvad? Hvor lang tid siden er det? På hjemmesiden. Hvor lang tid siden? Snakker med ham. Hvor lang tid siden er det? 2 minutter eller sådan noget. Åh, så jeg skal fandme finde ham. Hvis jeg ser ham, så siger jeg leder efter ham. Super. YOLO! Det lykkedes mig desværre. Aldrig nogensinde at finde Arne herinde. Det er kraftedme svært. Selvom vi har fundet, vi fandt en, der havde set Arne. Resten, det var lidt ligegyldigt. Det var sådan lidt, de havde ikke set noget. Så var det bare lige meget. Jeg fandt aldrig Arne. Men hvis I ser ham herinde, så er det meget vigtigt. I kontakter mig, siger I, jeg har set ham herinde, siger jeg, hov, hov, hov. Jeg var lige her. Hej, hej.